Steffen, 5-3 sejr over Herning her forleden, var egentlig ført 5-0 ret kort før tid. I ser ret varm ud. Hvordan ser du på det? Jo, altså vi prøver at spille vores hockey, og ja, jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp mod Herning. Desværre lukker vi tre dumme mål ind i det sidste, hvad det er, 7-8 minutter, tror jeg, det må ikke ske, men set over hele kampen, så spiller vi rigtig godt. Nu er det så SønderjyskE, der står for døren her lige om 20 minutter. Hvordan ser du den kamp? Svær kamp også, men alle i den her liga her, de er svære, men det er altid svært at komme herned til SønderjyskE og spille. Så det bliver en hård tæt kamp, og så må vi bare arbejde og køre efter vores gameplan og så håbe på det bedste. Du kom lidt galt af sted her i jul. Du fik en puk i ansigtet. Hvordan går det med det? Jo, det går bedre. Altså, jeg begynder at få lidt mere andet end yoghurt, men det er ikke helt i orden. Der går nok noget tid nu, siger tandlægerne, men vi tager det som det er, og så spiller vi hockey nu. Super. Tusind tak skal du have, og rigtig god kamp i aften. Tak.